Og han har Kokum Ramas Cho'Gath, og der bliver sendt æderkopper afsted. Så det kan være, at Cho'Gath måske ikke kan komme flash sted. Han flasher i hvert fald et sted, men double... så fortsætter, der er first blood der til Kane. Double flash. Oje, god rabble! Og flasher ud. Og rappeller væk. Så er det spørgsmålet, Kemmers kommer ud derfra? Kommer de ud derfra? Kommer der måske en follow-up på en Kokum eventuelt? Der kommer en stun fra Sejuani, og han fortsætter og ser, om han ikke kan få Kane til sidst. Det ser ud til, at Kane faktisk slipper væk. Og der er double kill i bunden imellem. Det er en kambolage. Ja, der kommer en kokon om på den. Det ser ud til, at det faktisk er Kane, der har første pick, men Elise kommer et kæmpe problem med, at han nå, men han piller væk. Det gør han faktisk, og han får faktisk også Cesar, der kommer på vej ned. Der kommer måske en Kane ult her, som prøver at flash væk. Krosen kommer op og dasher ind og får dobbelt tap på ham, og får kill også Boryana. Der kommer måske også en fuld i Kane. Han har utrolig meget utility i form af sin E. Jeg ved godt, han lige fik brugt den under Grump, men han har også, hvad hedder det, sin Q til ligesom at... Der er rigtig mange stacks her. Der kommer en blazeball her fra Sire, men det synes jeg stadigvæk er problemer. Og der kommer til gengæld også her en galio afsted, og så er han død. Alt for vildt. At Elise også fik Cloud Drake. Alt for vildt der for Distance, at han faktisk umiddelbart får cancelet, hvad hedder det, Maddie's Rent. Det så helt tosset ud. Må se, der kommer også et langt spyd her fra Kalista, som ender med og lidt KS. Det er faktisk Sire, der står med upper hand, synes jeg. I hvert fald det, jeg ser i forhold til den damage, der bliver givet i løbet af laning-fasen, altså når de sidder i lane dernede. Må se, at Kroos kan gå ind og blive problemer. Han får en cleanse der, men der kommer også en shockwave ult her fra Orianna. Han prøver at komme væk, og det kan være, han får den faktisk væk til en Shumo 1 der mod Sejuani. Fantastisk spil af Kroosen. Og han kommer væk. Og I prøver i hvert fald at chase og se, om man ikke lige kan få den sidste command attack ind. Men jeg tror faktisk, at Krosen ender med at komme væk. Og du kan se, der kommer igen en K0 her. Prøver at se, om man ikke kan få fat på salt oppe på top. Kommer måske også en flash væk. Jeg ved ikke, om det er nok for ham. Op til, kommer også en Heroes Entrance her fra Galio. Og det er jo nok til, at Kane kan få kill på salt. Hey, super godt spillet. Det er som om, at det er et early game nu, som er... Og Orianna ligger igen med ret meget armor i forvejen. Hverken som base stats, men... Heller ikke i forhold til runes og mastery, det er meget... Selvom de kan nå at dræbe dem, inden Baron kommer. Det tror jeg ikke, der er nogen, der fik. Og så må man se Baron, om han ikke også kan begynde at spille med. Der kommer en face call her. Kommer to taunt over. Samtidig kan Pedersen være i problemer. Han dør her. Distance skal også på hen og blive problematisk for ham. Og der kommer også en Sejuani ult, som banger mange, men det kan gå hen og blive døden, det her Feast and Vikings. Og så er der åben Nash til Solidarity. Jamen, det er det her snowball, som vi snakkede om, som i hvert fald den måde, som Singularity skulle vinde på. Nu skal Daisy til at passe på, at han ikke... nu skal han lige trække trynen til sig. Ja. Altså, det kommer til at... Se, der bliver lavet noget hiding gaze der. Der kommer en rigtig god shockwave her fra Tortenskjold, men det er ikke nok til, at Krosen dør. Nej. Der bliver også faldet ind her fra Cesar, og han fuldstændig burster Distance ned. Samtidig prøver Kerber at komme ind og se, om man ikke kan få fat på Pedersen. Der kommer til gengæld også en Exhaust. Prøver ult og se, om det ikke er nok. Og der kommer også endnu en på her, så det er et dobbelt kill til Kane. Det kan gå hen og blive meget problematisk, det her. Kommer en Zorn, som rammer Cho'Gath, og det er så ud til, at han går ned. Kalista bare hopper afsted. Ja. 4-0. Det er muligvis højst sandsynligt gamet, det her. Det er i hvert fald helt klart noget af det, som gør det... Gør, at de har lidt mere siege, kan man sige, i forhold til, når de kører med den her double ADC-komposition her i hvert fald. Og to er også super solide gode valg. Altså, Lucian er jo super god og meget mobil. Også i forhold til hans laning phase mod mages in general. Men også Kalista. Jeg tror ikke, Tårnen skal gøre det, som skal gøre noget her. De bliver bare ved med at slå på Tårnen, og det ender faktisk med en sejr her til Singularity i den første kamp. Ja, det gør det. Jeg synes egentlig, at det var egentlig et super, super, super godt game.